Mr. Beast chokoladebar Feastables leverer ikke til Danmark, men jeg vil gerne smage dem. Jeg gik så ind på eBay, og heldigvis kunne man købe dem derinde til kun 800 kroner. Så jeg bestilte dem, ventede 3 dage, og her har jeg dem alle sammen. Original Almond Sea Salt Milk Chocolate Quinoa Crunch. Den glæder jeg mig virkelig til. Jeg betalte 230 kroner for fragten. Det er fandme en ny rekord. Så jeg har selvfølgelig også skaffet en helt almindelig chocolate bar. Crunch, altså billig chokolade. Hvad er det overhovedet? En klassisk guldbar. En god Marabou. Den kostede 34 kroner, guys. En Hershey's bar. Og så en Marabou Premium. Fin edition. Fin. Den skulle være meget fin, den her. Vi smager på nu. Det smager noget, der kostede 8 kroner. Jeg har standarder, guys. Ew. Så har vi guldbar. Lidt sødere, lidt mere creme, lidt mere penge. Nu kommer vi til Marabou. 3, 2, 1. Nej, jeg tror jeg er dum. Marabou. Jeg har smagt det 1 milliard gange. Det smager stadig godt. Jeg har også et kamera dernede forresten. Jeg har et der og der. Hej. Nu kommer vi til Hershey's. Den har jeg hørt skulle smage virkelig dårligt. Jeg vil nu for første gang smage en Hershey's bar. Nu ved jeg, hvad folk mener. Det er eftersmagen. Den smager fint nok. Den smager, som man forventer noget smager fra Amerika. Rimelig middelmodigt. Men det er sådan, eftersmagen, den er sådan lidt... Det smager sådan jelly beans. What the fuck er det her? Det er det Premium Marabou. Fin edition. Jeg har aldrig smagt Premium Marabou før. Det vil jeg gøre nu. Marabou. Jeg ved ikke, hvorfor jeg spiste den hele. Den smager faktisk... Den er virkelig mørk. Nu er det blevet tid til Feastables. Det skal jeg tage op lige om lidt. Jeg skal også lige sige, at når jeg har smagt alle Feastables, så kommer jeg til at sammenligne dem med en af de dyreste chokoladebarer i hele Danmark. Den her chokoladebar her, den koster over 400 kroner bare for 1 kilo. Vi starter med Original Chocolate. Det var jeg god til. Okay, så jeg kan se her, det er lidt nederen, ikke? Men de har ligget i fryseren, og de har været sendt over eBay hele vejen fra USA. Så den er en lille smule grå. 3, 2, 1. Det smager sygt crunchy. Det er sygt, altså det er psykopatisk crunchy det her. Det smager meget fint i forhold til, at det nok har taget nogle slag igennem fragten eller hvad end. Altså jeg er jo fan af Mr. Beast, ikke? Men det er ikke sådan det bedste chokolade, jeg har smagt i mit liv. Plus Mr. Beast forstår ikke dansk, så jeg tror, jeg er good. Almond Chocolate. No way. Okay, den ser markant bedre ud. Det er nogle meget tynde bar, ikke? Men altså, den er i hvert fald ikke grå, den her. Den er sådan mere fyldt. Den er 10 gange bedre. Jeg ved ikke, hvad der er sket med den her. Om de har puttet gift i en kanyle, eller hvad de har lavet. Den er i hvert fald meget bedre. 100%. Det er ret crunchy. Det er nogle lidt tynde stykker, men det er rimelig crunchy. Det smager meget godt, faktisk. Altså, i forhold til smagen, så er 800 kroner helt klart worth it. Sea salt. Søsalt. Jeg synes godt, de kunne arbejde på at få nogle bedre åbninger. Jeg har brugt sådan 2 minutter på at åbne de her bar sådan samlet set. Sådan der. Man kan virkelig smage søen i den her søsalt chokoladebar. Er det en fisk, jeg kan smage? Det må være en laks. Den er endnu bedre. Søsalt approved. Du skal også lige på, at jeg kommer til at smage den her rimelig dyre chokoladebar, jeg fandt i min lokale brus, efter jeg har smagt dem færdigt. Det man også skal huske på, det er, at der jo kun er 4-5 ingredienser i de her chokoladebar. Det er i hvert fald det, de reklamerer meget med. Altså jeg prøver jo lige pt. Jeg er på kur. Slankekur. Så jeg regner med, at de her chokoladebar, de kommer til at gøre mig buff. Det er mælkechokolade med græsfødt mælk. Apropos mælk, så prøver jeg stadigvæk at overhale Mongo TV i subs. Så hvis du nyder contentet og gider, så må du meget gerne trykke på subscribe-knappen. Okay, mælkechokolade 3, 2, 1. Den er klart mere sådan fyldig og sådan flødet. Jeg tror ikke, der er fløde i den her, siden der kun er 4 ingredienser. Men i forhold til den anden originale chokoladebar, er den her klart bedre. Også fordi, jeg tror, de har puttet madforgiftning i den her. Den er jo frød, den her. Den smager rent faktisk lidt ligesom Marabou, bare tyndere. Nu kommer vi til den, som jeg helt klart har glædet mig mest til. Det er Quinoa Crunch. Jeg er ikke sikker på, om jeg udtaler det rigtigt, men Quinoa Crunch. Jeg elsker crunch ting. Det tror jeg ikke, der er nogen, der ikke gør, så lad os få den åbnet og smagt. What? No way, den vender forkert. De mente det, da de sagde, at den var crunchy, den her, for den kom ud fuldstændig smadret. Lad os smage på Quinoa Crunch. Approved. Den er lidt mørk, den her. Det var de andre sådan set også, men jeg kan bedst lide sådan mælkechokolade. Hvem kan også lide mørk chokolade? Det smager sgu også bare sådan dårligt. Hvis jeg skal rate dem, så vil jeg give den her en 0 ud af 10, fordi at den var grå. Altså den var legit, den er grå stadigvæk. Den her vil jeg give en 7 ud af 10. Den var faktisk solid, den her. Sea salt var frød. Den var faktisk god nok. Den kan jeg godt anbefale. Jeg vil nok give den 7,5 ud af 10, fordi lige om lidt kommer der noget, der bedre. Den helt almindelige mælkechokolade, den var ret god. Måske lidt kedelig med nogen men jeg kan
bare bedre, de lys chokolade. Den giver jeg 8 ud af 10. Quinoa Crunch, den var lidt for crunchy, og den skuffede mig også lidt, fordi jeg havde regnet med, at den smagte virkelig frød. Den smagte også godt nok, men jeg har standarder, guys. Quinoa Crunch får 6,5 ud af 10. Og lad os nu smage den dyre chokolade. Lad mig præsentere. Vi kender den alle sammen. Minimoo. Det kan godt være, at I sidder og er lidt skuffet lige nu. Minimoo 6 kroner. Men Minimoo er no joke faktisk en af de dyreste chokoladebarer, du kan få i forhold til, at du legit modtager 15 gram. Plus, jeg har allerede brugt mit årlige budget på de her Feastables 3, 2, 1. Den er så langt ud over Feastables, den her. Minimoo 10 ud af 10. I konklusion, så synes jeg, Feastables var godt, men jeg vil ikke købe det over Marabou. Hvis du godt kunne lide den her video her, så gå bare ned og subscribe til min kanal, og så skriv Mr. Beast i kommentarfeltet, fordi så får du nemlig et hjerte af mig, og måske en chokoladebar, hvis du er heldig. Men ellers, så skal jeg til frisøren nu. Vi ses i næste video.